Jonas. Vi spiller en låt, som handler om en masse mennesker, der skal ud og høre levende jazzmusik. De skal til koncert. Nogen skal måske have lidt at drikke. Nogen skal have lidt at spise, og nogen skal måske danse lidt. Det her nummer, der hedder Darktown Strutters. Yeah.
Tak skal I have.